dag nummer 2. Ja, 1. december. Og vi har fået nissegaver. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Os quiero ahí. I want to wish you a Merry Christmas. I want to wish you a Merry Christmas. I want to wish you a Merry Christmas. From the bottom of my heart. Merry Christmas. Skiber laver gløk. Laver jeg kraftet med gløk? Det er Skibers specielle opskrift. Hemmelige specielle opskrift. Det er en god opskrift. Nej. Du arbejder i IKEA. Han er i IKEA. Jeg er i IKEA. Han der gav mig opskrift. Tegner. Hvad tegner du? Du tegner et julelogo til flagstang, var jeg ved at sige til næsten. Det er lille juleflag. Det er julemanden, der surfer på Moanas logo. Ej, hvor er det flot. Det skal vi hænge op af. Det skal vi hænge. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Og hvad så? Feliz Navidad. Prospero año de felicidad. Land, vi sejler ind i nu. Perfekt. Moana i juleland. Yay. Okay, så må jeg synge. Okay. Og katamaranen sidder nissen med sin julegræd. Sin julegræd. Så god og sød. Vi skal have æbleskiver nu i samlet form. Næh. Se Mettes ansigt. Det er meget spændende det her. Nej, hvor ser det lækkert ud. Aften, og der er lang vej til Barbados. Der er også mad til fiskene. Vi kan se her. Jeg er altså ikke begyndt at få de her tanker. Vi er lige deroppe. Barbados er herovre. Nu er vi godt nok på vej til et andet sted, men må ikke det vender hen ad vejen. Vi vil se, hvad Trine laver. Nu er al maden blevet serveret, så nu er dagen sådan til slut. Hvad for nogle spændende ting laver du herude på Atlanterhavet? Jeg står lige og vasker op. Ej, det lyder spændende. Jeg har lavet mad. Hvordan gør man det? Okay, hvordan man laver mad? Nej, vasker op. Vasker op, det gør man ved at skylle af med saltvandshanen, ja. Som trækker vand op nede fra havet. Ja. Og så varmer vi vand, som vi har fra tanken. Og så er det bare op og rundt. Nej. Okay. Og lidt sulfo, og så kører det bare. Den dukkede helt. Så. Ja, så er det varmt. Ja. Men jeg går lige ud og ser, hvordan vores roer har det. Hvad sker der her? Der sker det tilbage. Du holder kursen. Vi prøver at holde kursen. Det går den sådan set selv. Det er en meget pæn dag. Det er over Atlanten. Vi sejlede fra Gran Canaria i tirsdag eftermiddag, og i dag er det fredag, klokken er 5:45. Vi skal et godt stykke sydpå, inden vi kan fange passatvinden, så det forsøger vi på i øjeblikket, men der er ikke så meget vind, 4-5 sekundmeter. Og sådan har det også været de sidste par dage. Så det går lidt langsomt. Og vi vil jo gerne afsted, så på den ene side er det lidt frustrerende, fordi vi stadig har så lang tid igen. På den anden side. På den anden side så føles det også. Så føles det faktisk også rigtig dejligt og sundt at komme rigtig ned i gear. Det gør mig sådan lidt automatisk, når alting går så langsomt. Når nu man sådan er på havet i 3 ugers tid, så skal man jo have tiden til at gå med et eller andet. Og jeg har brugt det meste af min tid på enten at redigere noget video, lave videoblog, eller så kan jeg godt lide at lave kryds og tværs. Det kan jeg godt få noget tid til at gå med. Og så synes jeg faktisk også, det er ganske hyggeligt at sidde med tusser eller farveblyanter og tegne lidt i de her Mandela-bøger. Det er meget afstressende. Så kan man også ligge ude i trampolinen og sole sig, eller man kan tage en lille lur. Og i dag har vi kastet os over noget andet. I dag har vi kastet os over et puslespil. Vi pusler. Hvad laver I? Læser? Napper? Du lurer den. Ja. Frederik, hvad skal det komme til at se ud som om? Skulle jeg til at sige. Sådan der skal det se ud. Lidt tid igen. Ja. Kan du godt, selvom stigen er der? Jeg ved det ikke. Nu skal jeg på vagt. Så kommer I med på vagt. Så hvad har jeg med i dag? Jeg har, så jeg kan høre lidt musik og en kasket, fordi det er mega varmt. Og det der så sker, nu kommer jeg meget tæt på, det er, at Frederik er på vagt nu. Ja. Hej Frederik. Hej. Og så overleverer vi. Frederik har været her i 2 timer alene. Og han sidder og kigger på lidt forskellige instrumenter her, og ellers over på Lærke og ud på det dejlige vejr. Bileren, og så fortæller Frederik mig, hvad jeg skal være opmærksom på nu. Ja, vi kører på Windpilot. Det vil sige, at vi kører mellem 160 styrbord og 160 bagbord. Ja. Der må vinden gerne komme ind fra, fordi vi er på spiler. Kursen skal være omkring 270, så rammer vi i Barbados. Og vinden har været omkring de 5 sekunder. Yes, fedt, tak. Så bytter vi. Hvor er nettet den, mand? Nej. Ja, gafkrogen, Frederik. Gafkrogen. Den der guldgafkrog. Ja, nej, hvor sindssygt. Hold kameraet måske. Jamen, jeg er i gang. Hvad, det lignede storebroren til den der, du lige fangede før, ikke? Ja, han er sur. Og han er sur. Jeg tager murspidsen af. Har den noget spids på, hvad jeg skal... Den der, den kommer til at smadre. Okay. Du kan bare have den for ringen. Den er nede under midten. Giv den i den. Den er Frederik. Hej! Ja, den står op midten. Den står op midten. Kom med, ned i cockpittet, ned i cockpittet, ned i cockpittet. Det var super godt. Michael, man må ikke ride. Det er forbudt. Der er ikke nogen derfra. Åh, det er et blodbad. Kræftet var godt landet, Frederik. Ja, det vil jeg også sige. Jeg er faktisk ret imponeret over, at du fik den op. Det går kun til 1 meter. Mellem 7,4 og 7,6, 7,8. Ej, hvor sindssygt. Så var du da meget tæt på. Lige knap 8. I dag er dag 6 på Atlanterturen, og i dag har vi endelig fanget Passatvinden. Så det har bare været en mega dejlig dag, og stemningen er vildt god, og det er rigtig rart at få lidt fart i båden og blive skubbet i den rigtige retning. Så status er, at alt er godt. Vi er stadig meget spændte på resten af turen, men hvis det fortsætter noget i nærheden af, som det har været den sidste uge, så bliver det en ret fantastisk tur. Ja. Vi har fået sushi i dag til frokost af de fisk, der blev fanget i går, og nu har de andre lige råbt og sagt, nu er der aftensmad, og vi skal have mahi-mahi, som drengene fangede i går. Så det vil jeg godt at spise nu. Hej. Hvad foregår der? Jeg må også vælge en. Du må også vælge en. Jeg må også gerne vælge en. Du må også gerne vælge en. Hvem vælger den anden? Den daglige valg af fiske. Du kan da valgt den flotte. Den der. Ja, ja. Den er vi ikke navngivet. Den har perler på. Og den vi plejer at tabe. Den vi plejer at tabe. Tabe? Ja. Den har vi så fået den. Fordi vi havde flere. Hvad har du valgt, Trine? Jeg har ikke noget nu. Ikke noget nu. Nej, fordi jeg er lidt i tvivl. Altså, den her, den matcher over min jakke. Og den glimter. Den her, den er ikke så stor. Den er flot. Hvad er det for en lille en, ven? Det er nattens dronning. Det er den der, ja. Tror jeg. Det er det lille junior der. Ja. Nu skal vi fange en to. Det prøver vi så. Jeg skal have rødvagt nu, så skal jeg nok sejle hen over dem. Det er godt. Så er det en aftale. Så siger vi det. Ja. Ej, den er da mega flot. Er du fanget, skat? Endnu en bonito. Endnu en bonito. Så nu skal vi have blæksprutte og tun til aftensmad. Lad mig en tun. Ja, tak. Her har vi fanget en blæksprutte her midt om natten. Og Michael her i barrøv og vikler, så det sikerer en blæksprutte, så vi kan få kalamaris ring i morgen. Ej, det bliver mega lækkert. Siger du, Michael? Det var en voldsom oplevelse, kan jeg fortælle jer. For nogen. Se ham her. Du ser, den ligger stadig om. Den ligger stadig og makser lidt. Bakser. Den ender sine dage fint i vores maver. Nå. Uffe, kan du præsentere dit måltid? Jamen altså, det er er lasagne. Skulle det have været. Men der sker noget andet. Det er blæksprutte, røring og tun. Er det altid sådan her, når vi spiser aftensmad på Atlanterhavet? Hver dag. Der er blevet inviteret til kanvejsfest. Og vi har alle sammen klædt os pænt på til anledningen. Skjorte. Hat. Er vi mætte? Meget mætte. Eller ikke helt, fordi jeg har gemt lidt appetit til kagen. Halvvejssnitterne. Hvad for nogle kalender har du? Jeg har en matematikkalender. I dag. Hvad tror du, det er for en prinsesse? Jeg tror, det er en krabbe. En krabbe? Ja. Hvordan kan du vide det? Jeg kunne se det. Så tager den her. Nej, så tager den her først. Nummer 12. Nej. En nissegave. Lad os se, hvad står herinde. Når man skal udforske nye verdensdele, kan guld og ædelsten være gode til forhandling og forsoning. God fornøjelse. Penge! Jeg går der bier. Men jeg siger penge, så kan man det til mig. Giv mig det. Der sker nu, at begge fiskestænger startede samtidig. Der bliver gået af helt hurtigt. Alt skal væk. Tilfældet er, at der er bid på begge vores viner. Hva? Den er syg! Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre! Har du sat den helt op i gear? Ja, den er helt op i gear. Ja, ikke? Han er oppe foran. Det er ikke kæmpe, den der. Ja. Men den ser bare rigtig sjov ud. Yellowfin tuna. Der var der en tune. Der var en tune! Den er stadig meget stor. Nej, hvor er det flot! Den anden har været kæmpe. Den er ikke så fedt, men den skal. Nej, hvor er den flot! Er det big eye? Ja, big eye. Hvor er fashion? Den var langt over 30 kilo. Ja, den er kæmpe. Langt over. Watergate. Mette nu vil fremvise. Ja, du vil fremvise, hvad der skete i Spielergate 2016. Midt om natten. Midt om natten. Så sejler vi med forsejl i stedet. Hej Lærke. Hallo. Hvad laver du? Jeg læser bog nummer 7. Bog nummer 7? Mhm. Den her. Ej, det var den jeg ledte efter i går. Var det det? Så derfor jeg kunne finde den. Jeg tænkte, det er mærkeligt, jeg følte jeg havde set den. Ja, den har jeg gået i gang med. Nå. Og Aske er gået død. Hvor mange dage har vi tilbage nu? Det er den 17. i dag, så jeg håber, vi har 3 dage tilbage. Vi har 3 dage og 18 timer. 3 dage og 18 timer? 3,1. Jeg får godt det her, Lille. Jeg er bekymret for ovnen. Du er bekymret for ovnen? Jeg tror, vi får en rengøring. Ja, det kan jeg godt se. Hold da ferie. Det ser saftigt ud. Det smelter sådan noget smør der, når det kommer i ovnen. Det er første batch. Ja. Ja, det kan jeg godt se. Det skal nok blive til noget en dag. En skøn dag. Det er derfor, du sidder og ser så bekymret ud. Meget. Åh, det er godt. Det dufter godt. Det er nu dag 18, 19 tror jeg. Og vi er ved at være rigtig tæt på Barbados. Vi er lidt mere end 300 sømil fra Barbados. Så det er rigtig tæt på nu. Og det er vi alle sammen mega spændte på. Vi glæder os sindssygt meget til at komme i land. Og det bliver bare dejligt at ligesom nå sikkert i mål. Stemningen er stadig rigtig god, især fordi vi også er så tæt på nu, men vi er også alle sammen rigtig trætte, fordi de sidste 3-4-5 nætter har været sådan rimelig bumpy, og der har været en hel del sådan bølger, som har været lidt mere forvirret, end de har været på resten af turen, og vinden har været meget skiftende, så Michael og jeg har været op en del gange hver nat og hjælpe til og lige se hvordan det gik og så videre. Plus at vi snart 3 uger har kørt med nattevagter, så man har bare heller ikke fået sovet igennem på noget tidspunkt. Så selvom man sover en lur her og der, så trænger vi alle sammen til at få sovet sådan en hel nat i streg. Så det glæder vi os rigtig meget til. Men ja, ellers har vi det godt. Og vi er bare spændte på at se Barbados. Spændte på at se Barbados og granadinerne, og vi gerne vil ud. Og vi skal holde jul og nytår et eller andet dejligt sted. Så ja, nu må vi se, hvad der venter os. Så er det nok en af de sidste dagsvagter, jeg har, inden vi kommer i land på Barbados. Og det er lidt mærkeligt, at man i morgen kommer til at se land, eller måske i nat. For nu har man bare været herude i over 20 dage, uden overhovedet at se andet end land og lidt delfiner. Så det er helt skørt, at det er sidste gang nu. Jeg siger tak for mange gode dagsvagter. Det har været lækkert. Det er nu den 20. december, og vi er meget tæt på mål nu. Der er under 30 sømil tilbage, og klokken den er 9, eller lidt i 9, og jeg skal på vagten her. Og de fleste sover stadig, men nu vil jeg gå ud og høre Uffe, om han har land i sigte. Godmorgen, Uffe. Godmorgen. England? Det går ikke endnu. Nej. Jeg er bange for, at du får æren. Hvor gemmer de det henne? Nå, vi kan stadig overhovedet ikke se Barbados. Men til gengæld så er der hundredvis af små flyvefisk, der flyver om ørerne på os. Det er langt, de tænker at gå rundt med sådan en accessory. Må vi lige se den engang, hvordan den svinger? Ja. For det første har den en ret sjov mund. Ja, det må man sige. Den er lidt forskrækket. Og øjne. Det kan godt være, at der er indgået lidt død over den nu. Åh nej. Nej, nej. Nej. Okay. Jeg tror, det var den, der forskrækkede os i nat. Det tror jeg. Vi hørte et dumt lige pludselig. Måtte vi lige lyse rundt med lamperne. Vi kan ikke finde noget. Det er nok den her, der lige ramte den her. Den lå lige hernede. Good. Den er hård som sten. Er den det? Ja. Ja. Lille ven. Kan du se Barbados? Nej. Nej. Jo! Ja! Ej, nu stopper det. Jo! Jo, det er der! Der er sgu da land! Er det noget, du bilder dig ind? Nej, det er rigtigt! Der! Hvor? Ja, jeg bilder det ikke ind. Hvor, Maria? Jeg synes også, det er land. Deroppe, vi finder også mere sort nede i horisonten. Det er altså land. Hvad sker der? Uffe, kan vi lige få Uffe ud? Han har stået og stirret på det der. Hvad siger du, Uffe? Nej. Far, han blev kåret til at have Frederikssunds bedste øjne. Det må gå i arv. Så det. Mig og Uffe køber den bare overhovedet ikke. Nej. Jeg kan godt se, hvad I mener, men når man står og kigger, så bilder man sig ting ind, fordi man gerne vil se det. Nu skal vi have et... Nu skal vi have et fint flag på. Et fint flag op. Nu kan det godt være, at vi ikke har nogen spilere, og vores lazy jacks, de hænger og dingler. Men vi har fandme et flot flag. Ja, op med det. Ja, så kører det. Så kan du se forskellen på det gamle flag til højre, og det nye flag til venstre. Det er blevet lidt flosset, som man kan se. Det gamle er... Ja. Og det røde, det andet, det er meget flot. Det er slet ikke flosset. Så skal vi se her. Oh. Ja. Så får vi flag op. Og det er hun er råvagt. Sidste råvagt. Skal lige se, hvor tæt vi er på Barbados. Der har vi den. Der har vi den sko. Der kommer Dannebro op. Vi skal sgu ikke være i tvivl om, hvor vi er fra. Vikingerne fra Danmark. Kommer vi og overtager Barbados. Ja, med Tjerkelsen. Hvad laver vi lige her? Det er lige ved at gøre plads der. Ja. Skal vi have den her lille bandit op? Hvad er det for noget? Det er Barbados. Ja. Hvad er det gule? Det er sådan et... Vi anmoder om at komme ind og sige hej til jer, og vi er helt raske. Vi har hverken gonorrhea eller hiv. Ja. Nå. Og er vi sikre på hele... Kan vi snakke for hele besætningen der? Det er egentlig et godt spørgsmål. Jeg har lavet en spørgerunde. Det stod ikke i kontrakten. Jeg har taget køkkensvorter med, det skal vi vide. Nej, nu bliver det ulækkert. Det var slet ikke, nogen grund til. Klokken er kun 11. Jeg har set land, og nu skal vi sætte flag, så vi kan komme ind. Up it goes. Up next, we arrive in Barbados after 21 days at sea, celebrate Christmas and New Year's, and explore some Caribbean islands.